Det er par, jeg kan ikke huske det, men det er lige meget. Part 4. Tror vi. Den skal vare 5 minutter ekstra, så er det 10 minutter. Det er fordi Liam, han kan ikke finde ud af at tælle. Nej, det kan jeg ikke. Men det kommer jeg til. Så I skal bare lige... Ja. Jo. Hvor er Alex? Han er i gang med et game. Nå. Prøv lige at lave UII. Ja. UII. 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 Ding. Ding. Hallo, drengen, der er en, der hatede på mig. Hvad? Ja, han sagde, jeg har aldrig set noget mere dårligt. Hader dig? Hey Jonas, skriv tilbage. Prøv at snakke til dig selv. Jeg slettede hans besked. Skibidi, må jeg da skibidi sigma. Prøv lige at sige noget Ohio. Mig? Ja, dig. Ohio Sigma Boy. Skibidi Ohio Town. Okay, min tur. Skibidi sigma Ohio, no risk. In Ohio, bro can't even risk her girl up. Kaiser not can't risk up the gas that's in my room. Sådan der, det var min. Skal vi lave en klub ind i Ballstars? Det kan også være, at jeg skulle dele min skærm. Det er min skærm. Prøv at dele din skærm. Okay. Deler den. Ja, men jeg kan ikke... Ja, jeg kan godt se den. Godt. Ups, jeg sletter Brawl Stars. Fedt. Ja. Kan I stadig gøre det på min? Vel, Liam, prøv lige at lade være med at... Prøv lige at hente Brawl Stars igen. Ups. Jeg tager det er der øverst. I kommer lige herop. Godt. Det er fordi, jeg lader med at dele din skærm mere, Liam. Hvad? Så lige lade være med at dele din skærm mere. Ja, hvis jeg lige kan finde ud af det. Sådan der. Så skal du trykke på den der med det der FaceTime-billede, når du allerede er derinde. Okay? Mhm. Sådan der. Jeg kan ikke se mig selv. It's downloading, guys. It's downloading. Ja, hvad fuck laver jeg? Det ved jeg ikke. Hey, Jonas. Jeg kan spille med. Så kan vi tage et... Nej, det kan jeg ikke engang. Så kan mine viewers ikke se min skærm. Hallo alle sammen, vil I høre jer disse Ronaldo totalt meget? Ronaldo er sgu da god. Vil I høre jer disse Ronaldo totalt? Like hvis I er Ronaldo-fans, og subscribe hvis I er Messi-fans. Ja. Vil I høre jer totalt disse Ronaldo? Ja. Cristiano Ronaldo, Skibidi Ronaldo. Vil I høre jer det som Messi? Pepsi? Nej, nu kan jeg ikke engang huske det. Johannes, hvad var det nu? Pretty Pepsi, Skibidi Messi. Ja, Gritty Pepsi, Skibidi Messi. Går du ind, eller hvad? Bro, jeg går ind på Brawl Stars også. Skal vi spille, Liam? Ja, men det bliver svært med en hånd. Ja. Når jeg også skal holde min telefon. Ja.
Vi skal begge to lægge din den på. Læg din den. Nej, men vi kan have den på. Den er 5 minutter lang. Endelig. Men havde du ikke fået Spike, Alex? Hvad? Havde du ikke fået Spike? Jo. Godt. Liam, hvad hedder du? Den skal lige installere her. Du skal hedde... Bibbidi-dibbidi-bob. Du skal hedde Skibidi Ronaldo. Nej, John Lees boyfriend. Du skal hedde Skibidi Ohio Town. Okay. Skibidi Ohio. Nej, bare skriv Skibidi Ohio. Okay. Så skriver jeg allerede FKI. Skib. Ja. I Ohio, hvordan staver man sig det? Blev jeg ikke engang inde? Hvordan staver man til Ohio? Jeg ved det. O-H Ja. I-O. O. Ohio. Ja. Og så Town. Tavl. T-A-V-N. Er det ikke sådan? Nej, hvis det er tavl. Nej, Town. Nå, så er det T-O-W-N. Skibidi Ohio Town. Der er ikke nogen, der hedder det, okay? Nej, men det skulle da klart, når ikke engang jeg kommer ind. Bibit. Oh shit. Upsi, 2 sek. Jeg skal lige ind igen. Sigma boy. Jeg inviterer dig. Venlig, jeg skal lige ind. Vent lidt, jeg har ikke så meget strøm tilbage lige om. Okay. Skal lige... Den er 7 minutter lang. Fedt. Kan du ikke godt? Skibidi sigma boy, skibidi sigma boy, sigma boy. Skibidi sigma boy, Ohio town. Jeg er på vej ind. Connecting to server. Jeg er inde. Alex. Bibilubob. Kan I lige hjælpe mig? Hvad? Skibidi Ohio Town. Ja. Bro, kan du invitere mig? Du spiller på min. Nej. Jeg kan ikke komme ind mere. Nå, jeg spectator jeg bare. Du spectater mig lige nu. Gør jeg? Ja. Oh shit, den larmer, den her skærm. Ej, hvordan bliver det allerede? Der er altså lidt larm, viewers. Jeg rykker lige lidt selv. Ej, nu faldt alle mine bamser ned her. Join mig. Ikke fordi jeg bamser, vel? Join mig. Ja. Hvad hedder du? Alex ved det godt. Jeg er den samme account, nemlig. Bare skriv Liam. Hedder du bare L-I-A-M? Lad mig lige se. Ja, det tror jeg. Ja, bare få dem til at join. Bare invite ham. Du skal lige sætte streamers på. Josik. Jeg skal lige noget. Trio. Jeg sætter trios på. Josik.
Vi har invited dig. Mm. Og har en boss. Let the sailing begin. Liam, hvordan? Jeg har haft det lang tid. Nej, jo, Uno. Man kan Hvad? få en legendary af det her spil, Liam. Okay. Okay. Skal man bare spille Uno? Hvad lige? Jeg skal lige vælge en ny brawler. En jeg godt kan lide. Hvor mange brawlers har du? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 har jeg. Liam, Ja. du ved godt, boss det er din bedste brawler. Nej, kom. Ready. Alex, ready. Den har varet 11 minutter, drengen. Yay. Er det ikke din længste video? Jo. Det er det. Er du klar til det? Ja, det håber jeg da. Jeg har et kort. Jeg også. Godt, så skal du bare høre, hvor aflevere det. Au, jeg dør. Ja, jeg fik et. Jeg døde. Kom så, Alex. Det er her. Au. Jeg har et kort. Og så skal du helt op til de andre side. Ja. Ja, jeg gjorde det. Godt i gang. Men jeg døde. Nå, Ja. måske det er værd. Ja. Jeg gjorde det. Gucci. Jeg prøver. Det er også svært at spille med en hånd. Vi vinder. Jeg tror faktisk, vi vinder. Jeg dør. Der er ikke noget internet. Nej. Nej. Jeg kommer... Sæt din telefon op af et eller andet, og så... Nej, det kan jeg ikke. Nå, jeg kommer til at slutte den nu. Okay, må jeg gerne lige sige farvel til seerne? Ja, men du kommer til at være med på flere. Hvis du vil. Og vi ses. Ja.